Christians. Skal jeg så invitere, eller hvad skal jeg sige? Fint. Var brun en vej. Se nu så, eller skal jeg? Jeg har ham ikke. Vi er med hver gang her. Nå, man. Ja, hvad tror du selv, du kunne det her, mand? Jeg smider en til. Sådan der. Hvor har vi? Tak for vej. Så skal vi have Doom. Hvor er han henne? Ah, ja. Ja, ja, han tror jeg nok. Jeg tror ikke. Jeg venter på taget. Hov, der er en Thailand herude. The enemy has released the pigeon. Hvad sker der? Fabian? Jo. Svin. Åh, der bliver godt skudt. Shit. Relax. Åh, det er nummer 3, det er nummer 3. Det er nummer 3 skud og tredje kill. Hvor er den henne, den der? Men det? Kom nu, menneske. Videre. Fik du en en invite? Au. Ja, men jeg... Hvad laver han? Ham med den pigeon? Jeg tror, jeg joiner nu. Jeg joiner nu. Jeg er nummer 1 i køen. Okay. Nå, vi skal have duen der. Åh, det er ikke sådan noget. Da-da. Og vi har det. Ja. Nej, nu er det. Jeg har det. Fuck, det er ikke så godt det her. Sagde det godt nok. Med håndgrænger ned her. Han er lidt med kniv på hele det her. Jeg har svært at finde ud af, hvor fanden de kommer fra. Ja, den er sendt afsted. Det gør. Ja, det er perfekt. The pigeon has delivered our message. Så er jeg lige herovre. Hvad er det her? Da da. Nej, det var ikke det. Det er flinke. Det var ikke fjende det, vel? Nej, det var det ikke. Det var ikke fjende noget. Nej, en flamme. Der kommer ind imod dig nu. Hvor? Jeg er lige her under mjørnet. Hvor fanden er du? Der er dag. Jeg ser en i vinduet i orden. Ah, det er jo ikke i orden at ramme ham. Og så dør han ikke. We have picked up the pigeon. Ja. Ja, mål. Og sprang sig selv i luften, ja. Nå, eller hvad? Nå, han død. Sands. Mand. Åh, for helvede. Jeg er lige ved ham her, tror jeg. Hallo, velkommen til streamen. Hard Rock. Battlefield 1. Hvem blev han af ham der? Kom nu, lad. Jeg har dem oven. Det er vores her. Bare kom her. Det er ikke alder. Jeg leverer den videre til dig. Jeg røver. Yes. Go, go, go. Run.
Jeg har tre skud. Nej! Jeg har kun tre skud. Ej! Motherfucker. Nej! Hvad for fanden starter jeg herude? På den anden side? Jeg ved ikke, hvad min nødvendig er. Hvad starter du ud sammen med fjenden? Der er egentlig, der er to derovre. Kom nu, han er herude. Der er to derovre. Skyd den for sat, skyd bare. Uaaaj! Satans. Enemies only have one more pigeon to deliver. Ja, det er sådan noget. A pigeon has been located. Hvorhen? Åh, det er lige her. Og der var en herude. Ah. Og jeg bliver beskudt her. Hvor er mig der? Hvor er han, du der? Der er en over på taget. Der var en over på taget. Kom. Okay, ham der har pigeon, han har sådan en flammekasse og udstyr. Ja, jeg kan godt se. Åh, jeg ved det. Vi kommer nu. Vi skal bare lige rende til mig her. Han lød. Så han kan release den. Kom. Ud og release, mand. Kom nu. Hvad sagde han? Han skal sætte den ud. Åh, jeg er ikke lige helt sikker på, hvor fanden er vi henne. Fik de den så, eller hvad? Nej, vi har den. Hey, hvad? Jo, de er skudt. Ej, jeg fejler der. Og vi har den nu. Der er pigeon. Han er ramt. A pigeon has been located. Enemies picked up the pigeon. Yeah, mo. Makinalı tüfek. Çabuk olun. Hadi ya. We have picked up the pigeon. That's it. Den får de ikke, den her. Jeg ved ikke lige, hvor fanden kommer fra. Der. En ned. Mange bliver på vej. We have released the pigeon. We have released the pigeon. Yes. The pigeon has delivered our message.
one more pigeon. Yes. A pigeon has been located. Okay. Hello. Found square. We have picked up the pigeon. Give me another one. Yes. Så er vi sgu. Det var ikke os. Vi vandt. Det var da ikke herinde, vi kom. Var du ikke med? Nej, jeg er stadigvæk i kø nummer 1. Hertil? Ja. Hold da, kan jeg så sidde og kø længe, mand. De er sgu da... Nå. Vi er 12 mod 9. Det er godt, hvis man er i divisionen. Jeg tror du kommer ind nu, fordi vi... Åh, der fik jeg lige en kasse med. Jeg bliver ved med at få de kasser. Den er slut nu på hende. Så. Ja. Jeg bliver ved med at få de samme skins, altså det gider jeg da ikke. Dem her har jeg allerede to af, siger den. Er det legendary skins du får? Nej. Nej dog ikke. Jeg skal også scrap den ene. Jo, der fik jeg legendary skin. Sabertooth knife. Puzzle piece. Godt nok. Et skin til en kniv. Puzzle. Jaha, så er det. Jeg har, du ved de der knive der man kan få. Det her puslespil. Har jeg en brik til dem begge to. Men nu røg jeg med. Det er bare kamikaze. Kamikaze det her. Yes. A pigeon has been located. Åh, vi er i gang. Ja, vi er lige gået i gang. Vi er i gang. Kan man det? Vi prøver det. Nej! Tilbage til. Og hvem har pigeon? What? Jeg har fjenden. Den har de. We have picked up the pigeon. Nå. Det er det ikke. Hvor er vores pigeon? Den der. Åh, der nævner under. Der er nogle mystiske spawns. Synes jeg. Det er lidt aggressivt. Ah,
der bruger mig til, jeg tror. Jeg rammer ikke en skid, mand. We have released the pigeon. The pigeon has delivered our message. Thank you. Oha, det var tæt på mig, det er tæt på mig, det er lige her, hvor jeg står. Jeg har den! Har du? We have picked up the pigeon. Ned under simpelthen. Hvad? I står og syg. A sentry kit is available near your location. Jeg kan godt bruge det der sentry kit, så vil jeg næsten være urørlig. Du skal bare udsætte den fri, der. Ja. Jeg er med. Okay, cool. Vi kører. Blyv! We have released the pigeon. Og lige en enkelt der. Dejligt. Nej! We have lost the pigeon. Bastards, man. Og det var nede om det der. De skød den ned. Hvad så? Hvor er den henne? Attentatore nemico! Facciamo attenzione! Hvor er det? Det er tæt på os. Attentatore! Prendiamolo d'occhio! Det er ned under igen. Attentatore localizzato! Så som jeg kan få fat i den. Ja. Måske. Ja, okay. Jeg har den. We have picked up the pigeon. Jeg løber retur igen. Oh shit. Døde du? Ja. Spawn mig, vi er øst. Ja, jeg spawner af på dig. Oh shit, de er bag os. Bag dig. Ja, man kommer også ind i døren. Kan man ikke lade være med at spawne på dig udenfor? Det kan man ikke få lov til. Hvad fanden, er det ikke nemmere at løbe... Jo, den her vej. Der måtte det være en eller anden. Jo, der er mig her. Så tager jeg bare den lange vej. Lige bagved der næsten. Okay, cool. Sådan der. Victor! Ja. Ja. Oh shit. Wow. Ja. We have picked up. Oh, der var en på en trap. Ja, men du skal udenfor at sætte den fri. At hvad vej skal vi? Hvis jeg nu løber i morgen. Ja, vi kører. Den er klar. Og så ud og tryk i. We have released the pigeon.
Yes. The pigeon has delivered our message. Yeah. Oh shit, that kid vil jeg gerne have. Ja. Er du sindssygt med det, den der bombe? Oi. We need to deliver one more pigeon. Det er artillery. Og vi skal derud og have. Kan det bare have blank ved? Og det var ude af. Ude af nappen. Bare ude af nappen. We have picked up the pigeon. Jeg røg videre, jeg røg videre. Hvad er det? Kan man komme der? Ja, ja, for satan, det kan man måske godt. Og det er vinkælderen, du. Den er god, den her. Ja, ja, der er kun én vej ind. Det er så løser vi døren. Ja, lækkert. Lækkert. Hold da op, mand. Det var sindssygt, det der. Ja, det tror jeg. Har de alt det? Bom på mig, hvis det er. De dør. Oh! Oh, der kommer en flanke! Nej! Hvad så? Hvad skal vi til at sige det? Det kan du lige tro nej, man! Kom her med den fugl! Hvad så vip? Ah! Det er ikke ham! Jeg kigger! Sæt! Jeg kan ikke løbe! Ah! Oh. Great bunker. Amen. Just look at coming in bunker on here for. C'è un assaltatore. Oh, ti dà senso che lì. Ti credo da lì c'è per me. Da fa Satan, man. Rein,
han gik efter mig. Så fik han dig, ja. Enemies picked up the pigeon. Og han er oppe inde på slottet. Det burde være tæt. Det burde være tæt, det der. Jeg har 11. Åh, shit. Man skal have gasmask på derinde, tror jeg. Ja. Nej! Skud! Jeg fik den! Jeg fik den! Jeg fik den! The enemy has lost the pigeon. Okay, hvor spawner den næste fugl? Må gerne lige være en af. A pigeon has been located. Ja, det er en af. We have picked up the pigeon. Enemies picked up the pigeon. We have picked up the pigeon. Vi har fugle igen. Enemies picked up the pigeon. Fuck. We have picked up the pigeon. Ej. Ej, vi er langt væk, ikke nu. Åh! Oh! Kom her, jeg kan ikke nå ham. Nej! Nej! What, man? Jo, han er artilleri, man. Væk. Enemies only have one more pigeon to deliver. Ej, så går jeg lige bag ved en, der bliver skudt. Ja. A pigeon has been located. Den får de sgu den der. Så går han sgu nok i kælderen, han der. Ja. Nej, han er ikke løbet ned over. Jo, han er. Kan vi komme ned under her på en sted? Få dem se. Det har han. Han er ned under. Vi skal ned og fatte ham. Så kom, så kom, så. Shit. Eller nu kunne jeg finde nogle kommet. Jeg har sådan en anti. Er der åben? Jeg kan ikke finde. Jeg prøver at åbne den. Kom ikke. Jeg har kraftet med sådan en der. Har de åbnet døren? De åbnet døren? Ej, jeg... Ej! Der kan jeg! Der er tre dernede. Og han skal ud og sende den. Stå. Ej! Medico, laggiù! Là, una mitragliatrice! Nei, ja. Ej, mand, det der vinkælder der. Ej, ja. Er du sindssyg?
Jeg troede, jeg lige havde fundet en dyb salon der. Springer vi bare alle sammen i luft. Skal du skrue? Åh, øv. Kom så. Ej. Ej, du kan sælge det, ikke? Og så er det det. Ja. Ja, du kan sælge det til spillet. Nå. Hvad gør du? Hvad gør du? Hvis jeg havde nogen af de fede. Hey, bedste skart! My man! Rotvalg, ja! Yes, sir. Og Philip, Philip Madsen, du er på resupplier. Best resupplier. Åh, ja. Sådan. Okay. Det er så ved jeg ikke, Lasse. Det er sgu da et rimelig stort map med så mange boost til at fange en lille fugl. Ja. Det bliver lidt. Det er meget sjovt mod, det er altså. Meget. Ja, der er knald på, ikke? Pigeons. Jo, det minder lidt, det minder lidt om Ross på en eller anden måde. Bare man du, ikke? For at du. Ja, bare hvor det er, man beskytte en fugl. Ja. Om det er en radiostation, eller om det er en fugl, det vil se på det samme. Det er meget sjovt, man kan bygge den ned. Men der er smæk på, synes jeg, det er en tændt. Ja. Ja, det var meget heldigt, at det kom til at virke igen. Hvad er det? Ja. I dag. Ja, for satan. Så. Jeg ved ikke, du har vinduet til i morgen. Hvad skulle man så lave hele dagen? Spille tommelfinger. Hvor mange timer har du spillet i Battlefield? Det er nok unge, eller mener. Ej, jeg tror, jeg spillede 36 timer, så. Nå, det er okay. Jeg ved sgu ikke, hvad 100, tror jeg. Stadig ikke så meget. Nej, på nu let. Har jeg været på Doom? Jeg spawner på dig. Jeg tror den er her. Ja. Jeg får godt nok nogle drops, mand. Er du sindssyg? Drops? Den sidder heroppe, den lille du. Der er lidt dag. Nu kommer der altså fra midten her. Ej, jeg må nu. What the fuck? What? Så slår jeg på den forkerte her, mand. Nå ja. Hvad er det for et større spawn, hvis man 100 meter væk fra ham? Fuldstændig. Så er du i gang. Ja, så får vi ham bag mig. Let's do this. We have released the pigeon.